Jeg vil egentlig også gerne tillade mig at rette et par ord direkte til de unge, der måtte se med i dag, eller på min Facebook i morgen, det er måske lidt mere realistisk. Og til jer vil jeg sige, giv den endelig gas, sæt jer endelig ambitiøse mål og gå efter dem. Mit budskab er ikke, at I skal stræbe efter middelmådigheden, tværtimod. For når I knokler og gør jer umage, ja, så får I mulighed for at tage ansvar for jer selv og gøre en positiv forskel for de mennesker, der er omkring jer. Det betyder ikke, at du skal være perfekt. Det er der ingen, der nogensinde bliver. Men sats på at blive til noget. Bliv god til noget. Dygtiggør dig. For så kan du være noget for nogen. Og der er næppe noget mere meningsfuldt her i tilværelsen. Men det betyder ikke, at man skal tro, at det gode eller meningsfulde liv alene kommer af at få en masse ydre succes. Det at være ambitiøs skal ikke forveksles med at være selvoptaget eller navlebeskuende. Tag det fra en selvoptaget mand, der har begået alle fejlene og brugt masser af tid på at jagte likes og politiske titler og andres anerkendelse. Det er som at spise en cheeseburger. Det mætter kun kortvarigt. Og det kommer til at ramme ekstra hårdt, når du fejler, hvis du hænger dit velbefindende op på den ydre succes. Der kan derimod være en befrielse i at vende blikket væk fra sig selv, fokusere på det, der er større end dig selv, glem dig selv, have fokus på de mennesker, der er omkring dig, fordyb dig i noget litteratur, tag ud og nyd naturen, tag til en gudstjeneste. Der er mange muligheder for at glemme sig selv lidt. Og så mit allervigtigste råd til de unge, der måtte se med, sidder inde på Folketinget.dk og ser Folketingets TV. Stol på, at fremtiden bliver god. Lad være med at lytte til dommedagsprofeterne, der siger, at jorden lige om lidt går under, at du skal være bange for at bo på pæle i fremtiden, eller at du kommer til at få et dårligere liv end dine forældre. Det er noget vås. Og lad være med at lytte til dem, der forsøger at offergøre jer, som forsøger at gøre jer sværere, end I er. Som siger til jer, at det hele jo bare er synd for jer, at I nok ikke kan klare den, at I er sværere end tidligere generationer, at det hele det er politikernes skyld, det er patriarkatets skyld, det er kapitalismens skyld. Ja, du kan faktisk ikke gøre andet end at sætte dig ned og brokke dig og sige, hvornår kommer der nogen, der løser mine problemer? Men det er der ikke nogen, der gør. Og vi politikere gør slet ikke. Så ja, livet vil til tider være fuld af lidelse, af sorg og nederlag, men også af glæde, af fællesskab, af mening, succesoplevelser. Og jeg ved, at I kan klare det, hvis I tager ansvar for jeres liv, og ikke tror, at det altid er de andres skyld. For i ansvaret ligger meningen.